Jeg hedder Trine Rølsbøl, og jeg er landeschef for Ellers i Danmark. For mig er Ellers kun en moderne kvinde. Hun interesserer sig for sin familie, sit hjem og for mode. Og så kan hun godt lide tanken om, hun kan sidde hjemme i sofaen og samle sin køb, om det er til sig selv, familien eller til boligen. En lookbook, det kunne typisk være en video, der består af 4 outfits. Det går meget ud på, at du sammensætter et outfit ud fra din egen personlige smag. Og det er jo også derfor, at pigerne netop i dag skal vælge et outfit hver, som så bliver sammensat til en stor lookbook med 4 outfits. Men det er meget vigtigt, at pigerne de gør det så personligt som muligt, så man kan fornemme deres stil igennem lookbooken. Mit look i dag er faktisk inspireret lidt af min egen sådan dovne stil. Når jeg ikke helt ved, hvad jeg skal tage på, så tager jeg altid en strik på. Og derfor har jeg valgt at gå ind og arbejde lidt med, hvordan jeg styler en strik, fordi at det godt kan blive lidt kedeligt. Jeg har taget et par sorte bukser på, som har en rigtig fin flæser ned for neden. Sammen med dem har jeg taget et par spidse mokasiner for ikke at vælge for eksempel en sneaker og gøre det lidt hverdagsagtigt. Udover det har jeg valgt at tage en hvid skjorte ind under min strik, smøge ærmerne op og så simpelthen ryk lidt i den, sådan så den bliver lidt større at se på, for at give en fornemmelse af den her sådan lag på lag trend, som er rigtig god til foråret i Danmark, fordi det godt kan være lidt koldt. I min mening, der opstår en trend ved, at et stort modehus viser noget nyt eller et take på noget gammelt. Og så tager de store influencers det. Det kan være bloggere, skuespillere, Rihanna, whoever. Og viser os andre, hvordan vi skal bruge det. Jeg har valgt et outfit, der er sådan lidt rock chick inspireret. Jeg kan godt lide det sådan rå look, specielt om man er lyshåret og sådan lidt feminin i udtrykket, så kan det gøre sådan lidt, give en kontrast. Og det er sådan et outfit, jeg vil vælge til både hverdag og fest, afhængig af om jeg har sneakers eller stiletter på. Og det her, jeg har på lige nu, vil jeg typisk vælge, når jeg skal ud med mine veninder med høje sko og læderbukser og sådan et rå jakke. Lidt lang, det gør det sådan lidt mere cool og afslappet. Så et typisk gå i byen med veninderne outfit. Det jeg tror, der kendetegner min stil, det er, at den er sådan rimelig hverdagsagtig og basis, som mange andre kvinder kan relatere til. Sådan meget feminin, men alligevel med et twist. Min stil er rimelig skizofren. Den ene dag der er jeg sådan ret drenget med jeans og et par sneakers og en sweatshirt, og den næste dag så hopper jeg i en glittertop og en fin nederdel. Det jeg har taget på i dag, det er et par boyfriend jeans og så en lidt finere top for at skabe en kontrast. Mine sko de får outfittet til at vække lidt mere opsigt. Jeg kan godt lide, når accessories skiller sig lidt ud og råber lidt højt. Tasken det er faktisk en kurv, men det er der jo ingen, der kan se. Og jeg synes, det er sådan en fin mønster, den har her foran på sig. Jeg har taget en blæserjakke på, og indenunder, der har jeg faktisk lidt casual outfit. Det er en t-shirt med stribe, for der sker lidt, som matcher inderfodret i jakken. Og så har jeg nogle bukser, som er lidt høje i det. Det giver lange ben. Min stil er nok meget rå, og jeg er nok mest til den grå skala. I forhold til farver. Meget sort, hvidt, gråt. Måske lidt kedeligt, men så kan jeg godt lide at bruge nogle fine detaljer og lave nogle pæne lag. Så jeg tror, at min stil er meget rå, men samtidig også lidt casual. Jeg kan godt lide, at det skal være behageligt og rart at gå i. Outfittet kan man både bruge med og uden jakke, alt efter hvor casual det skal være. Og det kan også sagtens bruges med sneakers, hvis det skal være helt hverdag. Hvis det skal være lidt mere festligt, kan man tage en lille hælbuk til, som jeg har gjort. En trend kan opstå på mange forskellige måder. Det kan være noget, som en designer har vist på catwalken. Det kan også være noget, der er blevet set på noget street style. Der er utallige måder, hvor trends kan opstå på. Og jeg tror, det handler meget, og i dag også om personlig stil. Der er simpelthen så mange forskellige trends, og man behøver ikke at følge den ene for at være, eller følge en bestemt trend for at være trendy. Du kan ligesom vælge at plukke af det, du bedst kan lide, og så vise din personlighed frem. Brug trenden til at, ligesom at vise, hvem du er og hvad du godt kan lide.